Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag så spiller vi CSGO, som I kan se. Vi spiller en deathmatch med i dag. Jeg vil fortælle lidt om... Ja, undskyld hvis der er lidt baggrundsstøj. Jeg vil gerne fortælle lidt om... Jeg ved ikke, hvad jeg vil fortælle om, men... Ja. Vi skal bare gå i gang her. I gang med loader. Det går faktisk rigtig godt på min kanal, men undskyld her, de seneste videoer, de lægger helvedes til og sådan noget. Ja, det må jeg sgu lige overleve med en lille tid. Undskyld, hvis jeg skal køre det der. Det er bare, må jeg trykke på mig selv for stangen, fordi jeg er multihandicappet. Ej, det er jeg ikke. Men vi får gøre sjov med nogen, men... Ja, hvis I tror, jeg har rank, så det er jeg ikke. Kun i rank 0, ej, det er der ikke noget der er, men jeg har kun level 10 snart. Undskyld, hvis der er brun der igen. Ja, jeg har glemt at lukke mit vindue, så ja. Undskyld, hvis der slækker på videoen. Peter er skrald til LP. Shit. Undskyld, jeg ikke snakker så meget om det, fordi jeg lige koncentrerer mig lidt. Videoen bliver 10 minutter. Så lang tid som der er tilbage. Jeg har lige et match i dag. Jeg har lidt travlt, så... Undskyld, hvis lyden er for højt, må jeg skrive comment. Hvis den er for højt. Det må jeg sgu lige. Det skal jeg lige. Nå, det må jeg sgu lige. Fordi at jeg ved det sgu ikke. Der er kommet nye lyde. Det er mærkeligt. TSP. Det er sgu fint. Jamen det er fordi, jeg har sådan en vane, at jeg bare skal hele tiden reload, eller så dør jeg, fordi at, der ikke er nok skud. Knife. Rip. Jeg hader det her, men jeg hader det. Rip på den anden syg TP. Jeg ved ikke, om jeg skal sige noget musik ind over næste episode, eller ja. Det bliver nok ikke lige i dag. Og væk. Teammate. Håber ikke, jeg bliver forstyrret. Jeg har ikke sagt, at jeg bliver op til en video så. Rip. Fuck, der kom en. Nå, rip. Undskyld, hvis jeg godt lige kan høre det. Det er fordi, jeg er lidt klodset i
Og jeg skal lukke vinduet næste gang, så vil jeg godt med. Jeg ved ikke engang, om man kan høre det, men hvis man kan, så er det rigtigt. Sukkerblyerts. Bliver sikkert forstyrret. Det skal han meget for. Jeg får ikke en skid kills. Models. Nej. Models. Jeg spawnede lige der. Dårligt sted på ham. Rip. Det er så rip det der. Models. Så er det jo models. Kills. Jeg skal bare wash. Ja, nu. Hvor kunne jeg ramme ham? Hvad skete der lige for det? Jeg ved ikke, hvorfor jeg nose. Rip, jeg havde alle de biler. Det skulle dejligt være udenfor sig. Jeg hader ham. Man kan jo ikke se ham. Mordeus. Men Mako. Ham skal jeg nakke nu. Jeg nakker Mako nu. Jeg kan ikke ramme en deal. Rip, jeg skrald. Undskyld, jeg kan høre tastatur, de er så fake. Det gør han ikke. Det gør han ikke. Han dør. Han dør ikke. Jo, det gør han sgu. Men det gør jeg også. Det er to. Hvis vi siger 3 baner. Sådan, Nico.
skræmt ham endda, hvis det var... Ikke have været min teammate til en anden. Så er som bare lige op her. Så som man... og så no-scope. Hvorfor kan man no-scope med en fucking USP flip ud? Nej, ikke skæld mig, jo! Ej, men jeg er fucking nord, mand. Og rip! Kom en ny level, jeg gider ikke mere. Jeg gider ikke. Jeg lever bare, jeg lever. Skal vi lige kigge på mig? Hvad skrald der? Skifter vi den lige ud? Men jeg kan ikke huske, hvordan det er. Vi er så dumme, jeg. Sådan der. Det er du. Men jeg vil bare sige tak, fordi I så med. Smid like. Husk at abonnere, hvis I gerne vil se mere. Oh yeah, farvel.